God aften og rigtig hjertelig velkommen til. Nyt om jazzscenen er i gang igen. Det er den hver mandag og således også i dag. Og det var lige på et hængende hår, vi ikke kunne noget, for det er ikke ret længe siden, hvor jeg aquaplanede ude på Helsingør Motorvejen. Men sådan kan det gå, det er da godt, man er en erfaren bilist. Vi skal glæde os. Vi har masser af gode gæster, vi har masser af god musik hele aftenen frem til klokken den er midnat. Og der fortsætter vi i øvrigt ikke os, der sidder her, men vores natjazzkollegaer. I teknikken står Søren Trane, og det har han gjort mange gange, og det er jeg glad for. Han er dygtig. God aften, Søren. Vi skal have forskellige gæster i aften. Vi skal rundt på hele det skandinaviske kontinent, havde jeg nær sagt. Og derfor vil jeg sige velkommen til vores norske lyttere. Vi har en norsk vokalist. Hun hedder Inger Marie Gunnarsson, og hun har akkurat givet ud en ny jazz-CD. Så vi har en telefon til det norske område, så hjertelig velkommen. Inger Marie snakker vældig fint dansk. Hun giver ud sine plader i Danmark på Stunt Records, så velkommen til. Vi har også en anden sangerinde siddende her. Hun er allerede kommet. Det er Barbara. Velkommen til. Tak skal du have. Barbara Borgelin. Så kommer kapelmester og arrangør Mads Palsberg. Han kommer ind, fordi han kører nogle arrangementer derude og har masser af godt at byde på. Vi skal også en tur til Sverige, men det er også på telefonen. Det er Anna Pauline Andersson, som mange af os har set herhjemme. Hun spiller jo med mange, synger med mange, og hun er vældig festlig. Der er det altså sådan den mere sådan udadvendte swing-musik, vi skal have der. Det lytter vi til. Og så skal jeg selvfølgelig sige, at hvis man holder sig vågen, så kan man mellem 23 og 24 lytte til en række nye CD'er, som jeg præsenterer op til midnat. Det er Ben Webster, det er Lee Konitz, Art Pepper, Otto Brandenburg, Birgit Løsdager. Der bliver masser at se til på det tidspunkt der. Men traditionen tro, så jeg sidder og kigget, om der skulle være en fødselar i omegnen af de her dage. Og det er der ikke i dag. Jo, det er der, men det er der selvfølgelig mange af, men ikke fra jazzen. Det var der i går, der var hele to. Det var Duke Ellington. Han ville have været blevet 119. Blev han så ikke. Det har Otus Thielemans. Så ham skal vi høre nu, og hvad kunne være mere passende, end at have Otus Thielemans spille Duke Ellington-nummer? Så det skal vi have. Den hedder I Let A Song Go Out Of My Heart. God aften og velkommen. Thank you.
Ja, det var så en hyldest til de dejlige damer derude i dette skønne forår. Den hed I Let a Song Go Out of My Heart, og vi fik den så her med Tuus Thielemans, som jo spillede så fantastisk, og som i øvrigt også var her på radioen, og nød Radio Jazz, det skal jeg da lige sige. Den her var indspillet i 1956, og de rigtig gode jazzlyttere kunne måske høre, at det var Oscar Pettiford, der var med på bas. Og nummeret var altså skrevet af Duke Ellington. Se, nu skal vi i gang med aftens gæster, og jeg ved, at vores tekniker i øjeblikket er ved at få forbindelse til Inger Marie Gundersen, som har en ny CD ude, den hedder Feels Like Home. Og jeg skal lige have et signal derude fra og se, hvad der sker. Så jeg er vældig glad for at kunne sige velkommen til en norsk, dejlig norsk sangerinde, Inger Marie Gundersen. Velkommen. Tusind tak. Kan du høre mig? Ja, jeg kan høre dig. Selvom vi er et stykke op mod nord. Stemmer det. Ja, ja. Inger Marie, jeg har lige fortalt lytterne, at du jo arbejder vældig meget i Danmark og med danske musikere, så det danske sprog er jo ikke noget problem. Nej, ikke så vældig i hvert fald. Nej. Dine platter bliver også i et yt i Danmark. På Stunt Records udgiver du dine CD'er. Ja, det har det gjort. Mm. Og det vi skal have nu, Inger Marie, det er jo det vi kalder for en lille forpremiere. Ja. På et album. Hyggeligt. Ja. Mm. Fortæl lige, før vi hører noget, hvor længe er det egentlig siden, du sidst gav ud en CD? Ja, det begynder jo nærmest 7 år. Det var i 2011, som jeg hadde ut det siste album. Stemmer det? Så der skulle altså gå nogle år, før du fik samlet det rette materiale sammen? Ja, det gjorde det denne gangen. Det var egentlig ingen plan, men nogle gange så går det lidt tid. Og jeg er egentlig veldig glad for at det gikk den tiden nå da. For vi er jo godt fornøyd. Mm. Og hvor du spiller, og hvordan det foregår, det har du noget, du vil fortælle. Det ved jeg, for jeg har jo snakket med dig før. Men vi skal have vi skal have titelnummeret fra din CD, der hedder Feels Like Home. Mm-hmm. Ja, af Randy Newman. Ja. Skal vi ikke lige høre den, og så kan vi prate efterpå? Jo, ja, det er fint. Kommer her. Tak. Makes me wanna lose myself. Makes me wanna lose myself in your arms. There's something in your voice makes my heart beat fast. Hope this feeling the rest of my life. If you knew how lonely my life has been, and how long I've been so alone. If you knew how I wanted someone to come along and change my life the way you've done. Feels like home to me. Feels like home to me. Feels like I'm all the way back where I come from. Feels like home to me. Feels like home to me. Feels like I'm all the way back where I. Thank you.
the silent waves in the night. But I'm alright, 'cause I have you here with me, and I can almost see through the dark there. Her til titelnummeret fra den nye CD fra Inger Marie Gundersen, som vi stadigvæk har med os på telefonen. Den hedder Feels Like Home, og altså fra den CD, der er lige på trapperne. Inger Marie, det materiale, du vælger ud til dine CD'er, hvad er opskriften der? Fordi jeg har jo lyttet til de fleste af det, du har lavet, og jeg kan se, det er altid sådan den der melankolske tone der. Stemmer det. Ja, det er nok ganske mye melankoli i veldig mye av det materialet jeg velger ut, og det som gir ut, men jeg føler at denne gangen så har jeg kanskje det blitt litt sånn melankolsk feel good, litt grann mer enn tidligere. Men oppskriften som du spør etter, den er jo kanskje likt som pleier å gjøre det, at det blir en sånn mix mellom originalskrevet musikk og håndplukkede låter som jeg har et spesielt forhold til, da, og som jeg ønsker å gjøre egne tolkninger av. Så det er det jo også denne gangen. Men jeg vil jo kanskje si at denne plata her har et litt lysere, en litt lysere farge, selv om det er ganske blått. Jo, og det, ja. Og ret ofte så er det jo også forskellige popmelodier, som du jazzificerer lidt på. Og det skal vi have et eksempel på nu. Men forinden, Inger Marie, du har jo optrådt en stor del i lande langt fra os. Og har fundet et publikum der. Ja. Hvor ofte er du ude i Asien og spille? Ja, relativt ofte. Jeg har vel fra 2005 til nå, så har jeg vært i Sør-Korea på 20 turnéer. Så det blir sånn gjennomsnittlig, ja, cirka 1-2 ganger i året siden 2005. Så det har blitt en historie av det, og det er veldig flott. Det vil si, det er blitt ditt primære publikum, eller hvordan er det? Det har nok vært det, i hvert fall sånn, det har vært veldig stabilt over tid. Og jeg har også vært i andre asiatiske land, som Japan og Hongkong, og hatt konserter enkeltvis der, men det er vel i Sør-Korea jeg har liksom turnert lengst og vært der mest da. Mm-hmm.
Og det kan jo være, næste gang du er der, så kan du spille det nummer, vi nu skal lytte til. Det er jo et gammelt Otis Redding-nummer fra 60-tallet. Det er det. Sitting on the Dock of the Bay, Wasting Time. Ja. Er det en af dine gamle favoritter, du har fundet frem der? Ja, den det er vel den er jo en veldig kjent låt, som sikkert veldig mange liker med Otis Redding, men jeg tenkte plutselig at den er jo egentlig ganske trist, den teksten, så jeg tenkte at det hadde vært litt fint å kanskje gjøre musikken litt målstemt, litt lik teksten, for den teksten er jo ganske veldig trist faktisk. Ja. Så da prøvde vi å rett og slett gjøre den i mål, og tok utgangspunkt i det, og så synes vi det ble, ja. For den lyder jo helt annerledes end den måde, man er vant til at høre den på. Ja, jeg ved det. Ja. Mm. Så nu får vi lige nogle toner af den også. Det er altså Sitting on the Dock of the Bay, og det er fra, afsenderen er Inger Marie Gunnarsen fra den nye CD Feels Like Home. I'll be sitting when the evening come, watching the ships roll in, then I watch them roll away again. I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away, sitting on the dock of wasting time. Left my home in Georgia, headed for the Frisco Bay. I like nothing to live for, look like nothing's gonna come my way, just gonna sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. I'm sitting on the dock of the bay, wasting time. Everything's gonna change, everything still remains the same. I can do what they tell me to do. Oh, I guess I'll remain the same. Sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. It's 2,000 miles I roamed, just to make this dock my home. I'm just gonna sit at the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting.
Otis Reddings klassiker fra 1967. 67, og den Inger Marie, vidste du, at den skrev han en måned før han døde? Ja. Ja, med en flyulykke. Det stemmer det. Ja. Og her fik vi den altså i en meget, meget downtempo version på den meget, meget behagelige wellness-fasong, kan man sige. Tak. Inger Marie, de musikere, du har med på CD'en, er det også dem, du spiller med derude? Ja, nå fremover vil det være det. Ja. Noen har vært med meg over lang tid, som min pianist Rasmus Solheim og trompetist Per Willy Aasrud, som også er produsent for det albumet mitt. Ja. Vi har hatt et langt musikalsk samarbeid og forhold og vennskap, men der er kommet nye inn i bildet nå på denne innspillingen. Og noen av de blir med videre på konserter og turnéer fremover. Ja, for du har også haft enkelte danske musikere med på nogle plotter. Ja, ja, det har jeg. Mm. Ja, ja. På sidste plotter, ja, så har jeg rigtigt. Med danske musikere. Mm. Præcis. Vil det sige, at det her, det er så det hold, som du tager ud og spiller med i Sydkorea? Det har været sådan, at jeg tidligere havde fulgt band, norsk band med på turnéerne mine, men de sidste årene, så har jeg faktisk klart bare med mig Per Willy Aasrud, trompetisten min, og jeg har samarbeidet da med tre koreanske jazzmusikere. Mm. Og jeg er også med en av de på plata, bassist Song Soo Kim, som også er med på innspillingen. Så de siste årene så har jeg hatt med Per Willy Aasrud, ja, sammen med de koreanske, når jeg har turnert i Sør-Korea da. Jeg så et par enkelte af dem i Holbæk Jazzklub. Kan du huske det? Ja, det husker jeg veldig godt. Ja. Og ved du hvad? Ja, og ved du hvad? Da jeg så den her nye CD, så tænkte jeg, at der er garanteret et nummer med, skrevet af vores fælles idol. Kan du huske, hvem det er? Ja, må jeg tænke lidt. Ja. Hun er... tænker du bare på Høgen? Trille. Trille, ja. Ja, for du synger også Trille en gang imellem, har jeg hørt. Det gør jeg, vet du. Men ja, jeg har ingen Trille-sang på den albumet, men jeg er veldig glad i Trille. Ja, ja, helt absolut. Sikkert. Vi skal spille et sidste nummer, men før det, så vil jeg jo lige høre omkring vores egne breddegrader, Norge og Danmark. Mm. Ligger der noget i skeen der, som vi siger på dansk? Altså, er der nogen noget upcoming show der? Ja, så det blir jo, det er jo en utgivelsesplan på dette albumet, og det er litt sånn etappevis, for det slippes jo først i Asia faktisk, i mai, ja, gjennom Master Music i Hongkong, som slipper det først i noen land i Asia, og deretter så blir det Norge og Skandinavia, Danmark da. Aha, så den blir utgivet sånn etappevis, altså den blir utgivet drøpvis, ja. Interessant. Og det blir for Skandinavia, så blir det da i slutten av juli. Ja, da har man mulighet og, for. Ja. Og så blir det resten av Europa da, i september. Ja, fordi det er jo et verdensprojekt det her. Ja, det er jo det. Ja, det er jo fantastisk. Jeg skal nok være der, når du kommer til København. Åh, tusen takk, det er hyggelig. Ja, så det vil sige, der er altså nogle kommende aktiviteter, vi kan vente på. Ja, det er det. Og, så skal jeg have en lyskoncert hjemme igen, ja, 28. juli. Mm. Og dette er din soloudgivelse nummer 5, kan det passe? Det er nummer 5, ja. Nummer 5. Mm. Det er det. Det nummer, som vi skal spille nu, er jo heller ikke et fra det der standard jazzrepertoire, man normalt henter frem. Det er nemlig Benny Andersson og Bjørn Ulvaeus, altså ABBA-nummeret When All Is Said and Done. Det, ja. Ja, og det, nu ved jeg tilfældigvis, at det var et af de sidste numre, som ABBA faktisk skrev, mens de spillede. Mm. Hvordan, er det også en, du har gået og lyttet til i mange år og tænkt lidt over, eller hvordan er det? Jeg har i hvert fald gået og lyttet til den en god stund. Ja. For jeg er da veldig opptatt av tekst. Ja. Og jeg synes den sangen, den låten, altså ABBA har jo skrevet veldig masse fine låter. Ja. Men hvis man liksom stripper det litt ned og lytter til tekstene, så er det noen som synes det utpeker seg. Og det var en av de som jeg bare tenkte, den sangen har jeg lyst til å synge. Mm. Og hvordan gjør jeg den på min måte da? Ja.
Og da, det er en sang og en tekst som er veldig vakker, og som jeg føler meg veldig fortrolig med å synge. Og jeg er glad for at vi fikk arrangert en sang. Så det vil sige, at de sange, som du synger, dem skal du helst kunne føle selv? Altså, ja, ja, det er jo lidt sådan der. Mm. Ja. Det er ikke When the Saints Come Marching In og den slags, du har med på repertoireet. Nej, jeg tror ikke, du hører med. Det er ikke noget galt med det, men det er ikke det, du normalt spiller. Nej, for all del. Nej. For all del. Men jeg tror nok, det er lidt vigtigt, at man i hvert fald kender sig fortrolig med tekst og kan forholde sig til det, man synger. Ja. Mm, på en eller anden måde, da. Mm. Og det er altså Stunt Records, der er afsender på denne her. Ja, Feels Like Home, som om et stykke tid slippes ud i Europa. Mm. Og vi har haft Inger Marie Gundersen med, og tusind tak, fordi du var med os her i kveld. Tusind tak for, at jeg fik komme med og være med. Ja, vi ser frem til at høre dig derude. Og indtil da, så kan vi andre jo lytte til et spor fra den her CD, der hedder Feels Like Home, og det er altså When All Is Said and Done. Tak fordi du var med. Tusind tak. Ja. Hej. Here's to us one more toast, and then we'll pay the bill. Deep inside, both of us can feel the autumn chill. Birds of passage, you and me, we fly instinctively. When the summer's over and the dark clouds hide the sun, neither you nor I'm to blame when all is said and for the sky, no taste for humble pie. Thanks for all your generous love, and thanks for all the fun. Neither you nor I'm to blame when all is said. It's so strange when you're down and lying on the floor, how you rise, shake your head, get up and ask for more. Clear-headed and open-eyed, with nothing left untried, standing calmly at the crossroads, no desire to run. There's no hurry anymore when all is said and done. Standing calmly at the crossroads, no desire to run. There's no hurry anymore when all is said and done.
When All Is Said and Done, og det er lige tidligt nok for os her på radioen at sige det, for vi sender jo frem til 24. Lyt om jazzscenen i aften med Christian Rude Nielsen, og i teknikken der har vi Søren Trane. Det var altså et spor fra den her plade, der hedder Feels Like Home, Inger Marie. Og hvis man synes, man har hørt den før, så er det altså på en gammel ABBA-plade, der hedder The Visitors fra 1981, skrevet af Benny Andersson og Bjørn Ulvaeus. When All Is Said and Done.